Hvad så fucking skak? Så er det tid til endnu en lille video. Den her video, den er baseret på et spil mellem vores allesammens Niels Olsen fra fucking skak med en chess cube rating på 1713. Og i det her spil spiller han mod en ukendt spiller med en rating på 1617 i et 10 minutters spil. Og det er et, han har så lagt det op med titlen, det er vist det man kalder kampen for at overleve. Og det er et utroligt spændende spil, og det er et utroligt lærerigt spil på rigtig mange måder, bortset fra måske slutspilsdelen, at den er måske ikke så interessant, men selve åbningsspillet, der er meget man kan lære, og der er også rigtig meget man kan lære omkring kunsten at lave et angreb, og især kunsten at lave et modangreb og at holde ud. Så hvis vi starter med begyndelsen, med åbningen, så kan vi se, at Niels han har hvid, og han spiller engelsk, som han har for vane. Og allerede her sker der noget spændende, fordi der er nogle forskellige træk, som er hovedtrækkene i den her position. Det er normalt at spille springer ud, eller spille symmetrisk. Men der bliver lavet et modangreb i midten, med det samme, med D5. Og så kan vi spørge os selv, hvorfor er det, man spiller de træk, man gør i åbningen? Hvad går åbningen ud på? Hvad er det, man gerne vil opnå? Det, man gerne vil opnå, det er at få kontrol over midten. Hvis ikke man får kontrol over midten i åbningen, så kan man få enormt store problemer. Hvis ens modstander får aldeles kontrol over midten, så kan man risikerer man, at man ikke har nogen mobilitet til ens brækker, og at man derfor ikke kan få dem udviklet hen på de felter, hvor man gerne vil have, de skal stå, hvor modstanderen han har mulighed for at få sine brækker til at komme hen på de felter, hvor de gerne vil stå. Så ens åbning har fejlet, hvis man ikke har mindst lige så meget kontrol over midten, som modstanderen har. Og vi kan prøve at se, hvad der sker her. Niels, han spiller ikke det normale træk. Han spiller E3. Sådan her. Det normale træk i den her position, som det er en meget sjælden position, men det normale træk er at slå, og så, hvor dronningen slår tilbage, og springeren den kommer ud med tempo, og dronningen så går over til A5. Og det er en spilbar position for sort. Den er ikke særlig populær, men det er spilbart. Hvis vi prøver at se på, hvad Niels han spiller. Han spiller bund til E3, og så skubber sort sin egen bund. Niels han spiller bund til, til D3, og så bliver bunden beskyttet fra sorts side. Niels han spiller bund til E5, og sort spiller bund til C5. Og hvis vi prøver at kigge på den her position, så kan vi sige, at der faktisk allerede her efter fire træk er sket noget utrolig vigtigt og faktisk fuldstændig afgørende for hele den kurs, hele spillet, det kommer til at tage. Man starter jo med den fordel som hvid, at man har det første træk, og det er derfor antages, at man har mulighed for at diktere spillets gang. Men hvis vi prøver at kigge på den position, vi har her i midten, så kan vi se, at vi har den her konfiguration for sort side, som er trængt ind i hvids banehalvdel, på hvids banehalvdel, hvor at sort faktisk kontrollerer to felter utroligt tæt på hvids konge, og som er i øvrigt også naturlig udviklingsfelt for springeren. Og vi kan se, at hvid har ikke på samme måde fået noget for det. Hvid har ikke ligesom, kan man sige, givet midten, men så fået lov til at få et modangreb. Der har ikke været en fair byttehandel. Sort har simpelthen bare fået lov til allerede på træk 4 at dominere brættet fuldstændigt. Så det skal man selvfølgelig undgå. Det interessante spørgsmål er så, hvordan undgår man det? Og mere interessant end det, hvad tænker man? Hvilken måde skal man tænke på for at finde de træk,
der gør, at man kan undgå det. Og det type eksperiment vil jeg prøve at lave, hvis vi starter forfra her efter D5. Så kan man sige, hvis man vælger ikke at spille hovedtrækket, men man vælger at gå med det her E3-træk, så efter at der bliver spillet D4 her, så skal man spørge sig selv om nogle ting. Hvad er min modstanders trussel? Hvad er hans plan med det her? Og det er tydeligt, at hvis han får lov til at få de her to træk ind, og gøre den her bunden stabil i midten, så kommer vi til at have det problem, vi så. Så vi skal for det første undgå, at hans bønder de bliver stabile. Vi skal sørge for, at vi har modspil mod dem. Det første, man gør, det er, at man starter med at kigge på, hvilke såkaldte forcing lines er der, hvilke træk er der, der kan tvinge modstanderen til at gøre et eller andet. Fordi det er den mest kosteffektive måde at tænke på, hvis du, fordi det er som regel der, at du finder et eller andet, om her der er et godt træk, hvor en modstander bliver nødt til at gøre på det, og så behøver du ikke at sidde og overveje alle de her 30-40 træk, der er i positionen først, hvis du finder et godt træk af de såkaldte forcing moves i starten. Og det er et af de mest forcing moves, der er her, det er at slå bunden her. Hvis vi lige prøver at fjerne alt det her. Bunden er selvfølgelig beskyttet. Så det vil ikke, man vil ikke vinde bunden, men man vil få bygget en bunden af. Og det vil være en kongebunden for en dronningbunden, så det er begge to. Der er begge to tale om centerbønder. Men hvis vi prøver at køre den line igennem, og siger, okay, hvis jeg slår her, undskyld, det var det træk Nielsen spillede, hvis jeg slår her, så har han i hvert fald ikke fået gjort den bunden stabil endnu. Hvad kan han så gøre? Men hans første mulighed er selvfølgelig at slå med dronningen. Og når han slår med dronningen, så kan vi smide vores springer i spil, og hans bedste træk herfra er faktisk at gå tilbage med dronningen igen. Og så kan vi se her, at vi har opnået det, vi gerne vil. Vi har en bunden, der kontrollerer D5, og vi har en springer, der kontrollerer F5, og vi har og den samme springer kontrollerer også D4. Så ud af de fire vigtige felter, vi gerne vil kontrollere, så kontrollerer vi allerede på træk 4. Tre af dem, hvor vores modstander ikke kontrollerer nogen af dem med andet end sin dronning, som er en brik, han helst ikke vil bruge til den slags på det her tidspunkt. Så hvis man kan op i sit hoved gå efter positioner, hvor man siger, jeg kommer til at kontrollere de og de felter her i midten, i starten. Det er de ting, man skal lede efter. Og man skal lede efter noget, der forhindrer modstanderen i at gøre det samme. Grunden til, når man så når til for eksempel den her til position her, så skal man selvfølgelig tjekke, den her dronning, den har helt afsindigt mange muligheder. Den kan gå herhen. Og det, man skal selvfølgelig være opmærksom på, at lige at køre de muligheder igennem inde i sit hoved, og sørge for, at der ikke er noget meget farligt, som dronningen kan gøre. Som tommelfingerregel dog, så er der ikke noget meget farligt, dronningen kan gøre i sig selv. Hvis man sørger for ikke at have brikker flagrende ubeskyttet, så er der her tale om en brik, som vil angribe hele hvids her, og det er næsten konsekvent dømt til at fejle. Og det viser sig også ved nærmere analyse, at det smarteste for dronningen rent faktisk er at gå tilbage, så den undgår at skulle bruge flere tempo, at miste flere tempoer på at blive angrebet af hvids brikker. Vi kan se her, hvordan hvids med en springer i spil, som han ville gøre alligevel, fordi han gerne ville have den herop, og sort blev nødt til at flytte sin brik igen, så nu hvor at hvid har fået to brikker i spil til at kontrollere midten, så har sort nærmest ikke rykket nogen brikker, bare mistet en. Så det er den måde, det er smart at tænke på,
i åbningsspillet. Hvordan kommer jeg til at kontrollere midten? Hvordan undgår jeg min mor, min modstander? Hvordan undgår jeg min mor? Hun får nogle stabile bønder i midten. Man kan nok ikke sikre, at bønderne, de bliver, at der ikke kommer bønder i visse åbninger, så vil der være bønder fra begge sider, der er repræsenteret i midten. Men man skal sørge for, at de ikke er så stabile, at man aldrig vil kunne komme af med dem. Og man skal kigge efter de forcing lines, de tvingende linjer, tvingende varianter, hvor man ligesom kan tvinge modstanderen til at gøre et eller andet. Dem skal man kigge efter først. Og det er sådan en generelt tommelfingerregel. Altid kigge efter de træk, der tvinger modstanderen til at gøre noget først. Fordi hvis der ligger noget guld gemt der, så sparer du en masse regnekraft senere hen. Men det var så ikke det, der skete. Det, der skete, det var det her. Og vi kan virkelig se, hvorfor er det et problem. Fordi for en begynder, så er det måske ikke, ser det måske ikke ud til at være så stort et problem. Men det er et enormt problem, det her. Niels, han spiller H4. Det giver god mening. Det bliver afsløret på det næste træk, hvorfor han gør det. Det gør han, fordi han gerne vil have sin springer ud til F3. Og hvis ikke han havde spillet H3 her, jeg sagde vist H4 før, men det er H3, så havde løberen kunne komme ud her og lave en super irriterende binding på springeren her. Og det kan den ikke nu, fordi nu er det felt dækket. Så løberen, i stedet for, den kommer ud på en, nu kan man sige, suboptimal plads, som stadigvæk selvfølgelig er en fin nok plads, men den ville hellere have stået her. Nelson spiller sin løber i spil her. Og nu har vi sagt løber et par gange her, og så er det nok et godt tidspunkt at diskutere løber lidt. Fordi løberen siges at være 3 bønder hver, springeren siges at være 3 bønder hver, sådan cirka. Men ofte så er løberen meget bedre end springeren, og andre gange er springeren meget bedre end løberen. Og nogle gange er den ene løber meget bedre end den anden løber. Faktisk rigtig ofte er den ene løber meget bedre end den anden løber. Hvad betyder det? Springerne, de kan godt lide lukkede positioner, såsom denne her, hvor at der er en statisk midte, som ikke kommer til at udvikle sig ret meget i løbet af spillet, som, fordi her kan de udnytte deres egenskab til at hoppe over andre brikker, som så at man kunne forestille sig, at den her springer for eksempel en dag kunne få lov til at komme ind på det her felt igennem en eller anden frygtelig avanceret manøvre eller lignende, hvor at, så de bliver ikke hæmmet på samme måde af en lukket midte, hvorimod løberne bliver hæmmet utrolig meget af den lukkede midte. Så løberne, de vil helst have, at der ikke er et statisk bundet midte. De vil helst have så meget plads som overhovedet muligt, så de kan løbe rundt omkring. Okay, så det er forskellen på løber og springere. Hvad er så forskellen på en god løber og en dårlig løber? Og det illustrerer det her spil på smuk vis, og vi ser også, hvordan Niels han bruger sin forståelse af det her til at komme lidt tilbage i kampen. Den her løber her, det er den dårlige løber, og den her løber, det er den gode løber. Hvorfor? På den samme måde, så er den her løber sort dårlig løber, og det her, det er den gode løber. Hvorfor? Den her løber, den kan ikke gå herhen, eller herhen. Så den er blokeret af sine egne bønder. Den her løber kan løbe meget mere frit, plus at den kan potentielt set angribe de her bønder. Så det er den gode løber. Den har mere bevægelsesfrihed, og den kan angribe modstanderens bønder, som er de vigtigste bønder. Det er jo dem her, der står i midten. Andre gange vil man kunne, afhængig af situationen, er de vigtigste bønder måske dem, der beskytter kongen, men i åbningsspillet her PT, så er de bønder, som definerer den strategiske kamp i midten, klart de vigtigste. Og eftersom den her løber kan lave et modangreb på de her bønder, så er den langt mere værd end den anden løber. Det samme er sandt over for sort. Den her løber her, den er dårlig. Den kan ikke komme forbi dem her, så den er hæmmet utrolig meget af de her bønder.
Plus den kan ikke gøre noget som helst for at angribe de her bønder, og det kan den her alt sammen. Så det her, det er den gode løber, og det er den dårlige løber. Det her, det er den dårlige løber, og det her, det er den gode løber. Så hvis vi kunne komme af med eksempelvis vores dårlige løber for hans gode løber, så er det faktisk en stor fordel for os. Og det spiller Niels på her. Først laver han rokade, og så går hvid herop med sin dronning. Og det er et dårligt træk, og det er et dårligt træk, fordi han ikke har tænkt over, at han har at hans bundestruktur her i midten, den efterlader ham svag på de hvide felter på sin vis, fordi at alle de her bønder angriber sorte felter, og så han har ikke så meget kontrol over de hvide felter, så det skal han bruge sin hvidfeltede løber til. Det kan selvfølgelig også være, at han har tænkt over det her, men han bare ikke har lagt mærke til, at den her løber ikke har nogen steder, at den kan gå hen nu, så Niels han kan vinde den ved at angribe den sådan her. Hvilket han gør. Fordi nu har den ikke nogen steder, den kan komme hen. Før der dronningen ikke stod i vejen, så kunne den bare være gået tilbage til D7, men det kan den ikke længere. Spanger bliver angrebet, og så plukker Niels simpelthen den her løber af. Det gør hans opgave noget nemmere, fordi at vi kan se den her løber her, hvad kan den egentlig lige pt? Altså den kan ikke sådan, den kan, det bedste den egentlig lige pt kan gøre, det er at den kan rende rundt og beskytte de her bønder her, men de er jo alle sammen fint beskyttet af hinanden. Så der smed sort en del af sin fordel væk, men han har selvfølgelig stadigvæk langt mere plads at arbejde på. Okay? Der bliver smidt en skak. Den bliver bedt om at gå væk. Så bliver dronningen truet. Det synes jeg er nogle meget fornuftige træk fra Niels side, at han forsøger at få sin dårlige løber til at blive til en god løber ved at få den til at lave nogle fornuftige ting. Der bliver skubbet her, og så bliver der byttet af, og så kommer løberen tilbage igen og siger skak. Jeg er fuldstændig enig i alle de her træk her. Den hvide løber, den får lov til at lave noget her, og har i øvrigt også kommet af med en bonde, som stod i vejen for den selv, så man kunne forestille sig, at den måske på et tidspunkt ville kunne komme hen på den her diagonal. Det ville jo være rigtig flot for den. Så ville den rent faktisk ikke være en dårlig løber længere. Okay, kongen han flytter sig her. Og man kan sige, er det så stort et problem, at sort ikke længere, det vil jeg gerne lige adressere først, er det så stort et problem, at sort ikke længere har lov til at rokere? Det vil jeg faktisk hævde, at i lige præcis den her situation, er det ikke så stort et problem, fordi at sort har så meget dominans over positionen, at hvid ikke kan lave et stærkt angreb mod kongen, fordi han ikke har det tager simpelthen for lang tid for ham at få sine brikker i spil, for eksempel den her springer kan ikke komme herover, så den kan ikke komme videre herhen som den gerne ville. Hvis den havde haft den slags muligheder, så ville sorts konge være meget mere usikker, men lige pt så står den eller faktisk generelt i det her spil ville den stå ganske fint her, men det kræver selvfølgelig, en konge, der står på D7, kræver selvfølgelig, at man tænker over, at han ikke automatisk er sikker. Hvor at man, altså der kan opstå nogle taktiske muligheder, og det skal man altid lige have liggende i baghovedet. Også selvom det kun er 10 minutter spil. Okay, Nielsen forsøger at få sin springer i spil. Det samme gør sort, og der bliver truet her, men Niels synes sandsynligvis, at det ville være fint, hvis han kunne få lov til bare at tage tilbage her, og han ville ikke begræde tabet af den her dårlige løber så frygtelig meget. Så han smider sine springer op i spil her, og forsøger at få lavet noget ravage fra angrebet kongepositionen her lidt. Og sort går direkte efter struben. Og det her trækker jeg dybt uenig i fra Niels side. Fordi den her springer her, vil jeg mene, er
bedre end den løber. Den løber, der står der på, på D6, den er, den er lukket inden, og den er, og den er dårlig. Måske har det, har han, altså, det er ikke, der er selvfølgelig nogen fordele ved at plukke den her løber af, fordi den angriber jo potentielt det her felt, hvis den her den flytter sig, så angriber den det her felt, og, og det er jo tydeligt, at det er sort, der har tænkt sig, hans klare strategi her, det er at gå efter et kongeangreb, fuck, og gå efter et slutspil i den her situation her. Han kan bare gå efter struppen, gå efter struppen, gå efter sat skakmat. Så på den måde kan man sige, at det er en praktisk overvejelse at plukke den af her. Men jeg ville måske våge den påstand, at springeren var mere værd. Okay. Her der er der et vigtigt usynligt valg på sin vis. Fordi nu skal, nu skal man tage tilbage her. Og skal man så tage tilbage med kongen eller med dronningen? Og hvad er fordelene ved hver? Det skal siges, at der ikke blev valgt at tage tilbage med dronningen. Der blev valgt at tage tilbage. Tage tilbage med kongen. Og det er suboptimalt af to årsager. Hvoraf den ene er abstrakt, og den anden er meget konkret. Den abstrakte årsag er, at kongen kommer tættere på på hvide brikker, hvilket ikke, hvilket jeg ikke nødvendigvis mener er smart, og den kommer på samme, nu står den på samme farve som hvid skole løber, så at den her løber, den kan potentielt set komme ind og lave noget ravage på et tidspunkt, hvilket ikke ville kunne lade sig gøre før. Nu, der ville det kun være den hvide løber, og den er mindre mobil, så der er mindre risiko for det. Det er den ene ting. Den anden, det er den abstrakte årsag. Den mere konkrete årsag er, at i den her position, der står dronningen på en linje, på en halvåben linje, og den halvåbne linje, det er et sted, hvor man gerne vil have sit tårn stående. Så i den her position, der vil hvid meget gerne spille for at få sit tårn her ud, og på den her halvåbne linje, fordi der er den ikke blokeret af nogen af sine egne bønder, så den kan angribe den her bonde, og hvis den bonde nogensinde flytter, så står der en dronning i slag. Så de to årsager, som jeg nævnte her, har begge to noget at gøre med, hvor man på langt sigt gerne vil have sine brikker til at stå. Man vil gerne have sine brikker til at stå et sted, hvor de kan generere mindst muligt modspil for sine modstandere. Så derfor vil jeg have foretrækket at slå med dronningen, fordi at nu står kongen ikke på på et sort felt, så den her løber er ikke lige så stærk, og dronningen står ikke på den linje, som tårnet kan benytte. Okay. Der bliver spillet F4. Som jeg anser for en stor fejl. To årsager. Sort har allerede rigtig meget dominans over midten. Der er ikke nogen grund til at give ham mere. Og her, der kan sort bare spille E4. Og prøv at se, hvor meget plads. Altså, alle de her felter bliver angrebet. Helt nede, videre presset helt i bund, og sort har hele pladen til at navigere rundt på, hvor at og alle hans brikker laver noget, det kan vi se, alle hans brikker kommer til at lave noget, fordi han har haft, det har været nemt for ham, han har kun skulle bruge et træk på at komme herover, han har kun skulle bruge et træk på at komme herhen, hvor at hvid ikke har haft mulighed, ikke har haft en smart mulighed for at få det her tårn, den her dronning, til at lave noget aktivt. Så sort har så uendeligt meget mere spil, og hvid er presset helt i bund. Det er den ene ting. Den anden ting er det her felt her. Før der var det felt beskyttet af bunden, der stod der. Der er det ikke længere.
Så nu kan der komme en, nu kan der komme et tårn dernede. Hvis I lige prøver at se. Han hvid spiller selvfølgelig E4 og dominerer midten. Og så udnytter, undskyld sort gør, og hvid udnytter så det jeg snakkede om tidligere med dronningen. Så det er godt set af Niels. Men her der har sort det meget simple træk. Tårn G3. Som han ikke spiller heldigvis for Niels. Men der er ikke rigtig noget at gøre her. For hvid. Der er ikke noget modspil. Brækkerne kan ikke komme nogen sted hen. Altså det her tårn. Hvor kan det gå hen? Den her løber. Hvor kan den gå hen? Det her. Åh, undskyld. Nu sidder jeg lige og roder her. Jeg ved ikke hvad jeg laver. Tårn G3. Det her tårn står bare stener. Den her løber står bare stener. Alle hvid sprækker står bare stener. Hvid har ikke en plan at spille efter, hvor sort har den nemmeste plan i verden. Stil tårnene op, angrib kongen, smid alle de her brækker over. Især når der er øjeblik, at begge tårnene og dronningen er med, så er det curtain call for hvid. Det er ikke det, som... I den her position er det ikke det, som sort gør. Sort spiller E3. Som også er et stærkt træk. Sort har stadigvæk fordelen, og jeg kan også forstå, hvorfor han gerne vil have sin mega badass bunden hernede, som er tæt på at blive til en dronning og kontrollere. Den kontrollerer den ikke. Kontrollerer de her felter og så videre. Det er bare ikke lige så stærkt. Kasparov han siger jo, at hvis en bonde er tilstrækkeligt tæt på modstanderens konge, så kan du tælle den som en officer. Så ud fra den betragtning er det selvfølgelig enormt smart at have bonden her. Det er bare ikke helt så stærkt som den anden meget simple angrebsplan. Okay. Så spiller Niels et træk, han gerne har ville spille i lang tid, som hvid har gjort, som var en af svaghederne ved at spille bunden til E3, som er, at nu kan han få lov til at få sin dårlige løber til at blive til en god løber. Den beskytter her, den angriber her, den hjælper til at kontrollere alle de her felter, så han har endelig fået løst sit problem med sin dårlige løber. Okay, og så spiller sort tårn til G3. Hvis han havde gjort det i den anden rækkefølge, så havde Hvid ikke haft den her mulighed med at få løberen ned. Så rækkefølge er tit rigtig, rigtig vigtigt. Okay, kongen går herop for at angribe tårnet. Det er, får han ikke noget ud af, fordi nu går det andet tårn herover. Så sådan to tårne, der står og arbejder sammen, er stærke. Og hvis de står og peger ned mod Hvids konge, modstanderens konge, så er de rigtig, rigtig stærke. Okay. Der bliver spillet her. For at forsvare her. Og det er på det her tidspunkt, at at hvids position, kan man sige, er blevet presset så hårdt i bund, at den teknisk set må tabe. Teknisk set. Praksis er der jo altid uret, man kan lave fejl osv., men teknisk set, så at må det her siges at være punktet, hvor at man ikke længere kan argumentere for, at hvid har en reel chance for at få så meget som et remis. Fordi sorts position er så knusende. Og hvis man sidder og kigger, hvis man tænker på den måde, så kan man også tænke, jamen det er nok her, hvor jeg skal begynde at tænke efter, investere rigtig meget tid i at finde nogle gode taktikker, nogle gode træk, tvingende træk, som var det, jeg snakkede om tidligere, hvis man kigger efter, hvilke træk tvinger min modstander til at gøre noget. Fordi så er det langt nemmere at holde det ind i hovedet, hvis man kun skal huske 3-4 forskellige varianter, i stedet for at huske 30 varianter eller et eller andet, der er ikke nogen, der kan. Og ganske rigtigt på det her tidspunkt, så har sort en vindende kombination. Han kan
Han kan slå her. Så bliver jeg nødt til, hvis han ikke bare vil være en springer ned, men til at slå tilbage. Og så springer H5. Og springer H5 åbner op for, at hele sorts her på nær den her springer kan angribe den her stakkels lille konge, der er fuldstændig ubeskyttet. Hvis vi kigger, det her tårn kan ikke hjælpe med at forsvare, den her løber kan ikke hjælpe med at forsvare. Der er kun et tårn og en dronning. Så der er flere brikker, der angriber, end der er, der forsvarer, og så taber man, når det er tilfældet. Planen vil være, at for dronningen herover, så den peger ned på det her felt, så får springeren herover, så at de kan koordinere et angreb, og så få sørget for måske at bytte det her tårn af for det her tårn. Hvis vi nu for eksempel siger, at tårn G2, for at så bliver det her bare en sample variant. Altså tårn G2, de tager hinanden, der bliver smidt en skak, han kan ikke gå til F1 eller F2, det sørger bunden for. Hvis han går til F1, så bliver der smidt, så bliver bunden skubbet, og der bliver smidt en skak, og dronningen ryger, og F2 er beskyttet, så hvis vi nu siger, at han går herover, jamen så kommer det her angreb bare. Og det er sådan en, den her linje her, den har jeg lavet for at illustrere, hvad kan man sige, hvilke motiver der er, hvilke angrebsmotiver sort spiller efter. Det er den her, det er de her mønstre, som går igen i alle de forskellige varianter der er. Nu skal den her brik selvfølgelig forsvares, men så bliver der så bare spillet E2, og som truer dronningen, og den kan ikke blive taget, så bliver nødt til at blokere her, og så bum bum skakmat. Så det er sådan, det er en måde det kunne ske på. Jeg lægger PGN'en op i beskrivelsen, så I kan selv sidde og kigge på alle mulige andre varianter. Sort vinder hver gang. Det ser sort ikke. Og jeg tror, at grunden til, at sort ikke ser det, er, at han er to ting. At for det første, så har han ikke forstået, at det er nu, at han... Der er det, at det nu, der er det afgørende øjeblik i spillet. Så han kigger ikke efter de her forcing lines, og han investerer ikke tiden i at se, om han kan vinde med det samme. Han fortsætter ligesom med at sige, okay, men jeg har indtil videre fået en stor fordel ved langsomt at opbygge min position, gør min position bedre og bedre og bedre og bedre, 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 så det vil jeg bare fortsætte med. Det er den ene ting, som jeg tror er årsagen til, at han ikke finder det rigtige træk. Og den anden årsag, tror jeg, er, at han ikke forstår, at hans dronning ikke står et ordentligt sted. Han ser ikke, at hans dronning skal herover og ned og angribe kongen. Okay, så hvad gør han? Jamen, han spiller springer E7. Som jeg tror går ud på at få springeren med eller det der for angreb her. Altså det er selvfølgelig også fint nok, men det er ikke korrekt teknisk set. Det vinder ikke, nemlig. Nils har heller ikke set hele den her taktik her, eller også har han. Han tillader hele det motiv, jeg fortalte om før, med at ofre kvaliteten her, og tårnet ned her, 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 alt det her, tillader han igen. Enten har han ikke set det, eller også, hvilket jeg godt kunne forestille mig, har han set det, beslutter sig for at høre, jeg har ikke rigtig noget, jeg i virkeligheden kan gøre ved det. Det, jeg kan forsøge, det er, jeg kan forsøge at få lavet et modangreb, og så håbe, at min modstander han begår en fejl. Og hvis jeg skal have lavet et modangreb, så skal jeg have mine brikker til at have noget at gøre med ham her. Og nu bliver den her jo troet. Så den rykker han herop, og så går Niels herover. Og alt det her, det tillader jeg jo stadigvæk, alt sammen. Hele det her,
Så altså ud fra et teknisk synspunkt er det ikke smart at flytte sin bedste brik væk fra det stærke angreb, men ud fra et praktisk synspunkt, så er det den eneste chance, han har for at vinde. Og nu er der et eller andet, fordi nu... det kan den ikke. Men den kan kontrollere alle de her felter her. Han har fået det til at være en god løber, og vi kommer også herind. Det, der er ved det, er, at det er alt sammen super godt beskyttet. Det er kun de sorte felter, der ikke er så godt beskyttet, og dem kan vi ikke nå. Okay. Nu gør han det. Jeg tror ikke, det er, fordi han har set det. Fordi han spiller ikke korrekt herfra, men det giver en fordel uanset hvad. Her, efter at springer er kommet over, spiller Niels B3, og det er klart, at han vil have sin løber ud af vejen, så han kan få det her tårn til at hjælpe med, og måske på en eller anden måde få lavet et eller andet fusk mod kongen her. Der bliver taget her, og tårnet det går herned, og nu er der ikke noget forsvar mod det her. Det kan ikke lade sig gøre at forsvare det. Så hvid har teknisk set tabt det eller andet tre træk, jeg tror. Altså ja, altså det eneste du kan gøre her, altså du kan selvfølgelig sådan lave et eller andet hasarderet, hvor du tvinger altså det er jo sådan noget computer finder på, ikke? Altså, men det har jo ingenting med noget at gøre. Altså, hvis ikke du offrer dronningen for absolut ingenting, så er der ikke nogen måde at beskytte det her felt på. Og i et øjeblik det felt bliver taget, jamen, så er du done som skakmat. Men hvid, sort mener jeg, ser ikke det her motiv der, fordi han ikke forstår, at dronningen skal med. Og Her sidder de og laver en beregning. Og Nielsen tænker et træk længere. Og det har noget at gøre med rigtig mange af de ting, jeg har haft snakket om tidligere. Og den absolut vigtigste af de ting er ham her. At han ikke automatisk er sikker, når han står der. Og at det er fint, at han står der, men bare lige skal huske på, at han står der, og at man derfor lige skal tænke, hver eneste gang, man tager et træk, er der noget modspil mod min konge? Er der noget modspil mod min konge? Er der noget modspil mod min konge? Fordi du kan have lige så mange dronninger, det passer dig. Bigami, det er tilladt, men monarkiet, det er absolut. Og der kan kun være én konge, og når han er færdig, så er du død. Og Niels laver et rigtig fint stykke udregning her. Han spiller op her. Der bliver lavet en ny dronning. Og sort har jo bare tænkt, jamen nu fører jeg med en hel officer, og han har ikke set det gyldne træk her. Skak. Så er kun et trækker det ikke også næste gang. Og det her slutspil er rimelig trivielt. Sort har ikke en chance. Dronningen er for stærk for de to springere. Og der er ikke nogen bønder, der er tilpas tæt nok på hvids baglinje til, at han har noget reelt modspil. Og hvis sort bare havde tænkt sig om, hvis sort bare havde i den her position her, havde tænkt, okay, jeg skal huske på, at min konge kan blive angrebet, og det altså, der skal kun én fejl til. Så havde han jo bare sige, okay, vent lidt, han, der er selvfølgelig det her, min konge har ikke, han har ikke rigtig nogen felter, han kan gå hen på. Så han har kun de her to sorte felter. Hvordan kan sort hvid angribe dem? Om det kan han jo her. Okay, men det vil jo så være noget rigtig skidt, så jeg skal lige gøre plads til ham. Der er ikke plads her, hvor min dronning står, men jeg kan lige hurtigt smide en skak her. Sådan der, så bliver han nødt til at flytte sig et eller andet sted hen. Han går derover, og så kan jeg tage.
Og så er der ikke, fordi nu er der ikke, for eksempel, her er der ikke noget her. Så går han bare herover. Og så er der ikke noget. Så så det her spil er måske et meget godt eksempel på, at skak ikke er et spil, der handler om, hvem der laver den første fejl. Det er heller ikke et spørgsmål om, hvem der laver den største fejl. Det er et spørgsmål om, hvem der laver den sidste fejl. Og sort spillede positionelt set bedst igennem hele spillet. Havde den bedste åbning, havde det bedste midterspil, på grund af, at hans åbning havde gjort det muligt. Men da det kom til stykket, og da det vigtigste træk skulle tages, så overså han, han undervurderede sin modstander, han undervurderede, at modstanderen kunne have noget modspil, og så betalte han prisen. Vi kan lige prøve at se, bare lige for sjov skyld, hvad resten af spillet, der sker i resten af spillet her. Det er rimelig uinteressant. Fordi at det er så relativt nemt for at vide, at han gør det også rimelig langsomt i øvrigt. Og så laver han bare en ny dronning her. Og så og her giver modstanderen så op, fordi at der vil være trappen. Det vil være tid til trappen her, ikke? Skak. Skakmat. Altså, man kan sige, det her det kunne være, have været blevet overstået på måske 10 træk, og Niels han brugte en masse træk på det, men til gengæld, så synes jeg, det er meget praktisk gjort af ham. Han tog, alle de træk, han tog her i slutspillet, var sikre, krævede ikke særlig meget beregning, og det var sådan, han kunne nemt verificere, han ville beholde fordelen det hele vejen igennem. Fordi du risikerer jo, hvis du sidder og tænker sådan, jeg har vundet, jeg skal spille de rigtige træk, sådan, så jeg vinder på 10 træk, og så risikerer du i 10 minutter at spille bare tab på tid, og det ville være rimelig nederen. Så det var det spil, og jeg håber, at I fik noget ud af det. Lad os faktisk lige lave en hurtig overview and summary. Det er engelsk åbning. Blev spillet en sidevariant, hvor at sort får lov til at dominere midten fuldstændig, hvilket giver hvid enormt mange problemer. Der bliver drikkerne bliver smidt i spil, og sort laver den fejl, at han enten ikke forstår, hvor vigtig hans hvidfeltede løber er, eller bare overser, at han ikke kan beskytte den. Så hvid kommer lidt tilbage i spillet her. Og efter den her skak, så kommer kongen til at stå et sted, som gør, at sort skal tænke over, at han står der, men er principielt sikker, så længe han tænker over det, hvilket han jo så ikke gjorde til sidst. Der bliver forsøgt at udvikle nogle brækker, og til mere jeg kigger på det her træk her, jeg ved godt, jeg snakker meget om, jeg synes, det var meget forkert i starten, men det er måske fair nok. Altså nu har, efter at den her springer bliver plukket af, så har sort to springer, og hvid har to løbere, og det er en lukket position. Og det var det, der blandt andet det, der fik mig til at sige, jamen springerne vil helst have en lukket position, så springerne er bedre end løberne, så derfor var det et dårligt byt i den her tilfælde, især når det var den dårlige løber, der blev byttet af. Men den her position har jo ikke tænkt sig at blive ved med at være lukket, altså. Den har tænkt sig, at han har, altså, en sort strategi er jo at få lavet dobbelt tårn herover og så få den her bunden frem og udnytte, at han har den her stærke bunden med det her. Så det kan åbne op spillet, hvilket er til løbernes fordel. Så det er måske, må jeg virkelig nok trække land og sige, jeg tror faktisk, det var en ganske fin beslutning fra Niels side. Okay, det her er så til gengæld en dårlig beslutning, fordi at den tillader, den laver to svagheder, som om en ikke var nok. Her der kunne sort have gået med den nemme plan, som ikke ville have tilladt hvid at få få sin løber til at lave noget aktivt, men han går med den mere simple. Og fordoblet sine tårne, og det ser rigtig skidt ud, og her
de næste mange træk havde sort jo så al den her mulighed for at ofre sådan der og lave et vindende angreb mod hvids konge. Men han gjorde det ikke, og hvilket gav Niels mulighed for at lave noget modspil. Og i det afgørende øjeblik, da han da sort skulle til at tømme sejrskalken, blev bæret revet fra ham, fordi at han laver en meget simpel lille fejlberegning her, hvor at han glemmer at tænke over den vigtige brik, den eneste rigtigt vigtige brik på hele brættet, nemlig sin egen konge. Done. Og så er det bare den her mere eller mindre trivielle slutning, hvor at vi skal have bare have sørget for, at der ikke bliver lavet en ny dronning. Og så, ja. Skakmat. Så det var det spil, og jeg håber, at I synes, det var awesome, og I må have det rigtig godt alle sammen. Word.